Vi står på en industrigrund ved Madsens teglværk ved Ild og Strand. Det er et teglværk, vi kender fra 1774, hvor det tilhørte en Frans Frandsen. Og i en gang i 1800-årene kom det i familien Madsens eje. I 1860, hvor det var blevet et af de store teglværker på disse kanter, der beskæftigede man 34 mand og producerede 500.000 mursten, 60.000 tagsten og 1.150.000 drænrør. Det gik godt for Nikolaj August Madsen, så allerede i 1870'erne, og det er tidligt for den teknologi, der byggede han en ringovn, som var mere effektiv end de gamle kammerovne. Han byggede sig en udskibningsmåle hernede, så man kunne laste stenene direkte på skibene uden brug af pram, som man havde gjort før. Og han byggede sig en herskabelig villa heroppe på bakken af nogen kaldet slottet. Få år senere, da udvidede han sit værk med et såkaldt korsk tørresystem. Det var et nyt patent, hvor man byggede store træskorstene oven over ringovnen, som kunne skabe en træk, der førte overskudsvarme fra ringovnen igennem de rå sten, som skulle tørres inden brændingen. Vi har et billede af det, og det ligner lidt noget fra en science fiction film. Men det er rigtigt nok. Sådan var det. Der var andre ting, der gjorde dette teglværk til et af de mere avancerede. Man fyrede med gas. Madsen havde eget gasværk. Med gas kunne man brænde med en mere jævn temperatur i kammerne, og der var også den fordel, at man kunne bruge forskellige gode og dårlige kvaliteter af både kul og brunkul til at lave gassen af. Han fik dampmaskinen som en af de tidlige. En dampmaskine, der skulle trække både teglværksmaskineriet, men også sørge for rindende vand i den her skabelige villa. Madsens teglværk var et af de mest avancerede på egnen, og dens bygning, ringovnen, var faktisk den største murstensbygning i hele sognet. Den fyldte i areal 1473 kvadratmeter. Nikolaj Madsen døde i 1899, og hans enke drev teglværket videre ind til 1907, hvor hun måtte sælge det. Og i 1913 lukkede det. Men sporene er her endnu. Industrigrunden, vi står på, dens ujævnheder, det dækker over resterne af den ringovn, der stod her engang. Villaen ligger op på bakken, ikke i dens oprindelige form. Dens mursten smuldrede muligvis på grund af plastikmaling anvendt udendørs, så den har fået en skalmuring. Hernede ved vejen, der ligger teglmesterkontoret, teglmesterboligen dengang, et lille hus, man også så ved siden af det store korske anlæg. Der ligger en lang, smal arbejderbolig på den anden side af vejen, hvor der engang var 4 lejligheder til teglværkets faste arbejdere. Og nede ved vandet, hvor udskibningsbroen lå, der ligger der nu teglskrot og danner en lille læmåle omkring bådene.